Plus. Hej og velkommen tilbage til kanalen. Det er til 1400. Jeg er klar nu med noget mere Fortnite med min kære Amen. Det er holdt op. Det er så fik jeg det han hedder. Og vi spiller noget mere duo. Ja. Jeg ved hvad du hedder, men jeg vil ikke sige det derude. Det er som sagt det holder vi hemmeligt. Det er bare ren vores initialer, sådan det bare. AMSN_DK, ja. Og vi er i gang med noget mere duo serie sæson 9 i Fortnite, så vi regner med at vi selvfølgelig kan gøre det lidt bedre end vi gjorde sidst. Ja, lad os håbe, det går bedre nu. Det, ja, nu er vi varmt op. Vi kunne jo tage en... lad os se, hvor bussen flyver over først. Lad os se, hvor bussen flyver. Ja, det er det. Ej, vi tager det der. Okay, der er kun tre dages flyvning derover til. Fair nok. Ja. Men det er det, vi gør. Det er det, vi har sagt. Sådan der. Men lad os se, lad os se. Godt, så lad os se her. For ikke grillet. Hold da op, den tager lang tid at komme ind i. Ah, der var jeg. Nå, jamen, hvad siger vi? Jamen, hvad har du lyst til? Det ved jeg ikke. Altså, jeg er frisk på stort set hvad som helst. Jeg ved ikke, er der noget ved den der derovre, den der blok der? Jeg ved det ikke, jeg har aldrig været der ved blokken. Så prøv. I hvert fald ikke den der. Så prøver vi blokken. Prøv nu skal lige se, hvad den hedder. Den hedder Makamakas YT. Makamakas YouTube's blog. Jeg tror, det er YouTube blog måske. Det ved man aldrig. Det kan være en kollaboration der. Godt, så hvordan ser det ud? Vent lige. Godt, så vi hopper nu, kan jeg se. Lad os høre med sneak peek. Jeg må håbe, at vi overlever det. Mm, yeah. Så kan vi altid løbe ned til lagunen. Eller lægen. Eller lægen. Den ser nice ud, mand. Han løjser. Skal se, er der andre end os, der er på vej derovre? Der er der også. Nej, det er der ikke. Det er en båd her, man skulle have. Altså. Ja, det er sådan en båd, man skal have. Og man kan se, der er helikopterlandingsplads. Det burde give et eller andet. Jeg lander på H'et. Hold for hallo. Okay, jeg kan ikke. Okay, hovedet er sådan. Det er svævende, fair nok. Det giver slet ingen mening. Det giver slet ingen mening. Nå. Loot time. Der er en herinde. Jeg kan høre, der er en her ved mig også. Selvfølgelig har han en shotgun. Godt. Der er ikke en, der er to. Ja. Jeg prøver at lave snigeren. Altså, jeg prøver at lave snigeren. Jeg tror, den ene af dem har en shotgun. Det har jeg også. Det var fandme perfekt. Det var godt. Jeg havde ikke noget skjold overhovedet. Den er vildt nok den nye shotgun, når det er den, man rammer med alle, altså når blumen er god, ikke? Jo, det må man sige. Nå, jamen, altså, jeg synes, det var et fedt sted. Jeg fik ikke lootet så meget, men så jeg synes, vi kunne prøve igen. Ja, det kan vi godt. Det er så meget nice ud. Det er så meget nice ud, ja. Fik jeg ikke en takket bush, men det tror jeg, jeg gjorde. Jeg vil prøve at hoppe her, og så svæve sådan den her vej, og så lande sådan cirka her omkring, og så bruge det der tube. Nå, tubesne for at komme derhen af. Så der nu vi hopper, ikke? Lidt hurtigere måske. Jeg ved ikke. Det, kan prøve? Det virker godt nok til, at man kommer hurtigere derovre. Følte bare det, at man
sådan der. Så er jeg også på vej. Nice. Jim, hvor er det godt. Man kommer ikke helt derhen. Det er lidt skidt faktisk. Åh, oh, det gør man ikke. Det her stenhaløje. Ah, jeg prøver at se tårnet her. Nej, man lærer noget nyt hver dag. Det gør man da. Der. Farten på det der tube, halløj, den er sådan set god nok, men det der exit... Hey, jeg har piratskyde. Du har hvad? Jeg har en piratskyde. Piratskyder? Skyder? Ja, skider, ja. I got a pirate shitter. The shitter was full. Crap. Jeg prøver at gå derhen. Det ser ikke ud som om, der er nogen, der smut kom derhen. Ja, ikke, jamen selvfølgelig ikke skaldet, hvis ikke der er. Hvor er en kiste, jeg kan se. Hvad er det? Uh-oh. Der er en her. Ja. Og jeg tror, vi kan skulle derhen nemlig alligevel. Men der er to derhen. Okay. Lige hen med skiltet foran dig. Nej. De løber deres vej. Altså, så skal du selvfølgelig nå for rive. Ja, de smutter. Nå, okay. Det ved jeg ikke. Nej, han må have haft en glider. Ja, glider, ja. Hvor er den vane derovre? Over på den anden side, ja. Jeg stiger sted. Vi er heldigvis inde på cirklen, så det er fint nok. Jeg kunne lige pludselig høre dem. Og så kom de rundt om skiltet. Oh my god. Tænker jeg bare. Var der to? Der var to. Men jeg tror, de begge to løb samme vej. Jeg tror bare, de fortsat. Så kan du vælge mellem de to ting her. Jeg kan vælge mellem de to ting her. Så tager jeg det her klart duet. Så kan du i hvert fald få de der mini, så du også har lidt at stå igen med. Jeg tror bedre, jeg kan dual wielding. Det er lidt mærkeligt, det er som om de løb væk herfra. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ingenting af. Du skal lige derover, sådan der. Fik en shotter.
så? Fandt sådan en psykokiste eller sådan noget, hvad man kalder dem. Nå, hvad? Ej, jeg ved ikke. Jeg fik en turret, og så fik jeg en guld... En guld mini. Det lød til at være meget utilfredsstillende. En guld mini. Næh, guld mini. For der er samme ammunition sammen, det er der ikke. Der er der ikke noget der. Masser af ammunitionskasser. Ja, det... Der er i hvert fald... rimeligt af det her. Ja, for satan. Jeg synes, det er mærkeligt, de bare løb, de der to der. Ja. Så man lige pludselig fik de run på. Men hvad skulle de have run på for? I don't... Jeg har egentlig lyst til at komme efter den. Prøv, jeg prøver at følge deres vej, ikke også? Der, det er lidt sent at komme efter den, men ja. Heller nu end aldrig. Man ved i hvert fald sådan general direction, de tog afsted mod. Det ved man. De er højst sindssygt over ved lagunen nu, tror du ikke det? Det er også bare, de laver... sidste uge af sidste season af challenge. Okay. Og unlocks og alt muligt. Ah, skulle du godt have noget en stor telefon der, hva'? I den telefon der, den... Der er noget med, der er nogle numre på den, man kan dial ind, ikke? Jo. 5 5 5 0 98. Overhovedet ikke. Nej, måden du gør det på, det er, at du slår på 5, 5, 5. Altså ja. 3 gange, ikke? Ja. Så 0. 1. Godt. Du skal nu er du næsten nødt til at starte forfra. Du kan se de små sorte tal, der er inde i vinden der. Ja. Så prøv at dejle det ind. Men det var en eller anden challenge unlock her sidste season. Okay, det... Hvad langt? Jeg kan ikke spille mere tid på. En weekly challenge. Ja, og der er langt noget. Er det bare mig? Wow. Kom herfra. Vi kom sådan ind mod midten der. Ja, det er derfra. Ja. Prøv lige. Ja, det tror jeg også, det gør.
shitballs, man. Whoa. Skal vi rifte, eller hvad? Har du en? Jeg har en rift to go. Go, go! Og så flygter vi bare. Her hen ad. Jeg er bare ind mod cirklen. Ja. Jeg ser, der er en, der flyver... Der er tæt ved. Er han tæt ved os? Der er to. Ja, to. Ja. Ja. Jeg kan godt se dem. Kom en bagfra. God damn it. Jeg var ved at prøve at se, om jeg kunne nakke den anden mand. Øv. Vi får smæk, bro. Vi får smæk. Vi får smæk. Skal vi bare prøve den, prøve den igen, eller hvad? Tænk på, at vi måske tog en paradise pause. Åh oh ja, døden skal have en årsag. Det er det, du plejer at sige. Det er en lidt der plejer at falde op med folk. Jamen, det er det, jeg mener. Og så gør vi så også. Hvad går vi efter? Går vi efter bagenden af Paradise Palms, det hus der? Jeg går efter det hjørne der. Jamen, så flyver jeg også den vej. Det er fair nok. Okay. Jamen altså, der folk nu 3 meter op i luften. 3 kilometer op i luften. Jeg har sådan rimelig godt overview, og ja, der er latterlig mange. Der er kun en, der er på samme vej som dig, kan jeg sige. Og hvor lander han? Materials her. Ej, så tog du den. Jeg har ingen våben. I got no weapons, ja. Man. Nej. Hvad vil du have? Jeg tager duel, så. Nå, også nogle andre nogen, der har duel. Pistols. Har bare intet armor, man. Næsten til dem. Jamen, jeg kan lige dele, hvad jeg har. Nej, jamen altså. Lad os da bare prøve nej, men jeg har nemlig også SMG nu, så... Bare så du har til i hvert fald én reload, ikke? Jo. Og ingenting, hold kæft. Det er et trist hus. Hvis du... Så må du lige vælge her. Ja. Jeg kunne så høre en, der bygger. Yep. Wow, mamma. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Hvor er de henne? Prøv at finde noget. Hvad fanden er de, mand? De er ovenpå. De er ovenpå. Yep. De er nedunder. Hvorfor skal de altid have shotgun, mand? Ej, ja. Fik jeg nok en, så kommer ham den anden op fra. Muska.
Hvor er det nederen, mand? Åh, suk. Går han ind og reviver sin body. Øv. Ja. Jeg tror, at... Jeg ved ikke, om der er noget, jeg prøver at gå til noget, der bærer sig det. Mhm. Og så kæmpe sig bare ind igen. Ja, hvis man får lov. Ja. Her det. Her der er ammunition, det kan du få. Nå, okay. Tak for lort, tror jeg også nok der. Ja, yep. Jeg ser, der er andre, der er på samme vej. Okay, dog ikke helt, måske. Er det et våben, eller er det shields? Det er fucking shields, man. Fucking lort. Jeg har brug for våben, men jeg har ikke brug for... Yay! Det første, jeg får fat i, det er en hvid pistol. Jeg får fat i en lyddæmpet pistol, yay! Du derovre, jeg kommer over til dig. På en anden måde, tror jeg. Hvis jeg ikke dør endda. Mhm. Jeg kan se dig. Så var vi her. Hej. Nå, jamen, jeg har ikke shotgun alligevel, så det er fint. Så en. Hvad fanden er han henne? Du er ovenpå, eller hvad? Han er død. Han smed noget. Der er en shotgun heroppe. Ja, jeg kommer op. Tactical. Ammunition. Jeg tål at finde noget shields. Ja, ikke? Jeg skal lige have styr på de her våben her. Der kan jeg høre nogen. Det må så være op hos dig, så kommer jeg op til dig. Åh, god, det lyder voldsomt, det der. Fedio, mand. For helvede. Fanden er det knæler? Åh, oh, control. Lejligt. Ja. Ej. Okay, jeg er done. Nå, hvad er vores hvad er vores poison? Er der noget spændende den? Mine. A pressure plant.
Det er jo den gamle vulkan. Det er den gamle vulkan. Som ikke er en vulkan mere. Åh, det kan jeg se. Okay, det gør mig selv forvirret, det skal jeg ikke gøre. Åh, der er mange. Altså derovre? Ja. Ej, jeg er lige en lige i hælene på dig, kan jeg sige. En shotgun. Au. Au. Satan. Oh my god. Hvad sker der lige for det her? Det går rigtig godt for os i dag. Vi har, det er super dejligt. Det er fantastisk. Jeg håber også, at dem, der nu ser videoen, de nyder det lige så godt, som vi gør. Død, død og er der død. Det er nok det, der er titlen på den her. Jo. Det bliver titlen på den her video. Død, død, er det død? Og læg dig. Hvis han får dig, er pig? Det kan jo godt. Jeg vil prøve at lande op på toppen af det der. Jeg var i orden. Ja. Skal vi også snart til at jumpe, skal vi ikke det? Jeg er lige om. Oh my god, jeg er min bøbster. Det er altså også en anden at prøve på, kan jeg se. Åh, det er bare mig. Okay. Der er udgangen.
Finder man noget godt? Nej. Eller hvad? Nej, ikke som sådan. Finder du noget godt? Jeg har fundet mig en sniper. Du har fundet en sniper. Sniperino. Sniperino. Grøn. Der er nogle minis her. Jeg har en mini her. Jeg går lige over i huset og kigger. Jeg har 6 nemlig. Det er en del. Og en plads til flere. Så hvis du vil have den, så er de... Ja. Jeg har samlet glider op. Du har samlet glider op. Ja. Jeg fik lige en big shield. Nu er jeg i hvert fald fuld. Ved skjoldet. Eller hvad man nu kan sige. Begynder storm snart og... Move. Yeah, I know. Ah, ja, det var lidt lavs i hoppet, det der, mand. Det er så også lavs i hoppet ved bryggen. Kan vi hjælpe den her gang? Hop, yeah, nej. Hop, yeah, nej. Hop, hop, bedre. Det er så ikke så meget bedre, det jeg fik, det sådan noget. Men det er da meget rart, at man ikke lige har været død inden for de første 10 sekunder. Ja, det er faktisk det er udmærket. det er en rekord nu. Yep. Dagens rekord. Dagens rekord. Skal vi herover? Skal du passe på, at der er lidt langt? Ja, så bygger vi da bare alt det, vi gør. Og jeg tror, jeg fandt retningen. Du skal bare sige og sakke lidt. Så du ikke tager de store... ...ops. Nej, det kan jeg faktisk egentlig heller ikke her. I kinda survived, yes no. Viser jeg over. En sløb. Tager jeg lige og... Og de der chester steder, jeg synes sagde, men de bliver skåret. De der hvad? De der, altså kisterne der, jeg synes ikke, de giver så meget. Nu skal jeg prøve at se, om det er noget her. Skal vi tage en bolle hver, eller? Jeg tager lige noget... ...materials. Der var en kiste her. Noget lort. Der var en, der landede herovre. Næsten det, hvor jeg satte med waypoint. Han flyttede ud. Han har en border der. Ja, jeg så. Skal vi komme efter? Ja, der er to. Er der to? Ja. Jeg er på.
Prøv lige at se, om ikke jeg kunne snipe et par. De er for langt væk nu. De tog under broen op nord mod. Ja. Men stormen er langt til mod Paradise. Jamen, skal vi så tage turen dog? Tage den vej i stedet for. Ja, tager vi den vej i stedet for. Det kan også være godt loot herinde. Der var lige... Nej. Jo, det var en blå shotgun. Nice. Så tjek et andet hus. Kæft, men der er ikke en skid hen. En skid, siger jeg. Bum. Der er ammunition. Det kan man altid bruge. Og en kiste. Og så skifter vi... Shielden. Ja, det gør vi. Så har vi en chok chok. Chok chok. Chok chok. Der er den nye gun der. Tactical Assault Rifle. Jeg skal huske på, der er dame ikke lang tid, den storm den begynder at bevæge sig. Der er 20 sekunder nu. Så jeg tager min kugle. Ej, men vi har jo baller, så... Jo, men stormen er jo ret tæt på os. Ja. Ej nu. Ej, jeg kan også hoppe. Fedt. Har du taget mine baller? Nej, jeg har taget min egen. Hvad fanden har jeg lagt min hen? Den er derovre bag lastbilen et sted. Og der. Kom nu. For satan. Jeg er bare... Jeg er på vej. Det er flot. Hvad sagt, kører det? Det kører jeg i helvede til. Måske I sætter os på det her high ground lidt. Kan vi også. Hvad? Synes ikke, der er nogen af det der? Der er... Supply drop der, hvor jeg har markeret. Okay. Jamen, så hopper jeg. Jeg har jo stadig min boller. Jeg har også. Tror jeg. Prøv. Undersøg. Jamen ikke, vi kan få noget legendary et eller andet guf. Hvis du vil have skaren.
Jeg vil prøve den her taktiker. Ja. Nye bomben der. Du prøver at tage det high ground derop. Det er godt. Au. Åh, oh, nej, nej, nej! Nej! Der er min baller, mand. Ses. Hvad er hernede? Den er lige her. Den er lige her. Ja, jeg kommer ned efter den nu. Okay, så tager jeg op mod den næste high ground. Ikke her. Det er uden for cirklen. Vi skal godt tage high ground derinde i cirklen. Jo, det kunne man lige så godt. Igen. Au. Ikke skub. Den kunne jeg jo... Åh, så er der bare rifter over det hele, mand. Lige pludselig. Ja, det må man nok sige. Derovre. Hvorhen? Har du nogen deroppe? Ja, der er to. Jeg kan ikke ramme den herfra. Kuster stille et sekund. Åh, den sad lige på gælden, den der, mand. Jeg er bare ødelægt, så jeg kan snipe. Jeg skal reload. Og pas på, at du ikke selv bliver snipet. Ja, skyd den i stykker, så jeg kan snipe. Den sad lige for næsen af ham. Reloader. Oh shit. Au. Der ramte sgu da meget godt den der. Reloader. Benet havde også en sniper. Forsvundet op fra. Ej, det er de så ikke. Det kan jo næs. Åh. Ej, det er... Jeg er nok ikke. De er på højhuset nede ved... Er de der? Ja. Men jeg tænker, at vi tager vores baller og går ind for cirklen nu. Ja. Jeg fik nok en op på toppen af højhuset. Ja. Åh, der er en foran os. Hold. Nede ved søen. Hvad vil jeg sige? Au. De lignede de to stykker, der er, at de har både det ene og det andet dernede. Det er noget. Ja. Åh, den er heftig, den der. Jævligt, du ikke har lige et eller andet, du kan kaste ned i hovedet på. Der er også en derovre, der prøver at snipe efter mig, tror jeg. Hvad bygger de? Jeg ved ikke. Jeg er langt til den næste cirkel.
Der er en derinde, i hvert fald den bygning der, ikke? Mhm. Nå, den passer på bagfra nu. Tænker jeg skal forsøge at komme ind i cirklen. Inden jeg begynder at bygge op. Ah, der er fucking 9 tilbage. 8 tilbage, mand. Skært lige. Der er en lige foran der også. Og en lige der nede. Åh, oh, bagfra. Au, au, det var lige en, et par nakkeskud der. Han er der. Stop. Oh, det bliver spændende det her. Altså, det var sikkert, den rykker sig, eller hvad? Åh, oh, der er en lige der. Åh, oh, man. Får jeg sådan en god shot ind på ham. Nej! Men for jeres skyld, vi kom op på en fedt plads. Det er en forbedring. Jeg skulle ikke have drukket der lige til sidst. Sådan det jo. Men med det, med de dejlige ord, så vil jeg sige tak for den gang. Jeg håber, I nød videoen. Og igen en video, der hedder hvordan du skal dø i Fortnite. Ej, det er gas. Men som sagt, smid et like, abonner på kanalen, hvis I vil se noget mere Fortnite på PC eller nogle andre ting, Apex, whatever, hvad jeg kan finde på. Jeg kommer også med garanteret med noget Bendy Ink Machine. Old boys playing. Simpelthen, old boys play, ja, det kan man godt kalde det. Så med det, der vil sige, vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.